Jeg er i øjeblikket ved at gennemgå på nogle videoer, jeg laver, de 10 bud fra Bibelen fra Det Gamle Testamente. Og i dag, der skal jeg i gang med det 6. bud. Og det kan godt være, at jeg ikke kommer til at smile så meget, fordi jeg synes, det er ret alvorligt. Der står sådan her, du må ikke begå drab, eller du må ikke slå ihjel, og hvilken oversættelse man nu har. Og man kan sige, at det bud, det lyder jo så selvfølgelig må man ikke slå ihjel. Altså man må selvfølgelig ikke gå og slå nogen ihjel, det siger sig selv. Men alligevel bliver der slået rigtig meget ihjel. Drab defineres ved forsætlig fratagelse af en anden persons liv. Fra 92 til 16, der var der cirka 70 tilfælde om året, hvilket jo er 70 for meget, men alligevel ikke så vanvittigt mange. Og hvis man ligesom går tilbage derfra helt til 73, og helt til 22, som vi er i nu, så bliver det til omkring 3.000 drab, som der er foretaget i den periode. 49 år, 50 år, 49 år er det. Jeg synes, de her tal, de viser os, at der skal alligevel meget til, før man slår et andet menneske ihjel. Det er ikke bare sådan noget, man gør. Altså, det er ikke normalt at gøre. Og det er sikkert syge mennesker, som gør det fortrinsvis. Eller i hvert fald nogen, som har fået et eller andet fuldstændig på hjernen på en eller anden måde. Jalousidrab, eller hvad det nu kan være. Hvis vi så tager samme tidsperiode fra 73, så er der nok nogen, der kan regne ud, hvad det er, jeg vil komme ind på. Det var der, hvor aborten blev frigivet. Og der er blevet cirka foretaget 15.000 aborter siden 73 i de 49 år. Og det var også en overgang, var det lidt højere, og så er det gået lidt ned. Også fordi fødselstallet er gået ned. Men hvis vi nu sætter det til omkring 800.000 små liv, som vel må gå under samme definition som andre drab, da det er drab. Det er fosterdrab. Altså, det er drab af et fuldt levedygtigt menneske, som er i gang med at vokse inde i en beholder, kan man sige, inde i sin mors mave. Og der har man altså foretaget 800.000, tror jeg, max drab. Og hvis vi lige tager den der igen, hvad det nu er, hvad det er for en definition, som er på et drab. Og det er altså en forsætlig fratagelse af et andet menneskes liv. Og det må man vel sige, at abort er, eftersom man overvejer det, og man tager en beslutning. At det ikke er et liv, når det kun er 12 uger gammelt, eller endnu 20 uger, som nogen påstår, så synes jeg sådan set bare på godt dansk, at det virkelig er nonsens. Fordi når man går til scanning, og man hører hjertelyd, det har jeg selv prøvet, og man mærker liv på et eller andet tidspunkt deromkring. Altså, så kan man vel ikke, som et velbegavet menneske, få sig selv til at stå og lyve om, at der ikke er liv derinde. Så den synes jeg godt, vi kan stryge, at der ikke er liv. For det ved vi godt, livet starter ved undfangelsen, fordi ellers så havde vi slet ikke nogen graviditet, og så var der jo slet ikke noget at snakke om. Og hvorfor skulle man så sørge, hvis man mister et barn, hvis det ikke er et barn, hvis det ikke er noget liv, når man ufrivilligt aborterer? Det giver simpelthen ikke nogen mening. Og hele den her abortproblematik, den giver faktisk ikke rigtig meget mening, når man går ind i materien. Jeg synes så, hvis man virkelig vil slå sit barn ihjel, hvorfor står man så ikke ved det? Og bare siger helt ærligt, at jeg vil gerne slå mit barn ihjel, fordi jeg vil ikke have mit barn. I stedet for at prøve at lyve for sig selv og lyve for dem omkring sig, fordi det bliver bare en lille smule besværligt og underligt. I 73, som sagt, der blev der så lavet den her meget skæbnesvangre lov,
som vi absolut må sige, ikke har Guds velbehag. At man får lov til at tage et liv ud af et menneske, og faktisk slå det ihjel, og på alle mulige mærkelige bestialske måder sørge for, at et foster bliver dræbt. Og at den lov, den hed så noget, en kvinde, som, hvordan er det nu, den er? Altså enhver kvinde, som bor i Danmark, har lov til at få afbrudt sit svangerskab. Sådan er det. Hvis altså indgrebet blev foretaget inden 12. uge. Som min mor engang sagde til mig i en anden forbindelse, hvad tror du Gud siger til det? Så vil jeg først tillade mig at spørge det samme. Altså, hvad tror du Gud siger til det? Hvordan man end vender og drejer, det kommer man altså ikke udenom, at man afbryder. Når man afbryder et svangerskab, så gør man altså indhug i et levende individ. Og det er altså en person, man fratager mulighederne for at leve. Altså, der er masser af tusindvis af forklaringer på det her, og det kan godt virke meget hårdt, når jeg sidder på denne her måde, fordi forstår jeg ikke det, og forstår jeg ikke det? Jo, jeg forstår rigtig godt en hel masse ting. Men i dag, der taler jeg lidt om, at vi har en Gud, og han har en mening om det her. Og han kommer til at dømme danskerne for det her, for den her lov, som er indgået. Og det er en alvorlig sag. Og man gør sig ikke til herre over liv og død. Det har vi ikke lov til. Vi har ikke lov til at fratage et menneske muligheden for at leve. Selvom det lever inde i morens liv. Tværtimod, så skulle man tro, det var en kvindes fornemste opgave, at ikke bare påberåbe sig at bestemme over sin egen krop, eftersom det ikke er hendes krop, det er en anden krop. Men det må da være hendes fornemste opgave, at kunne varetage og passe på en anden krop, et barn inde i hendes mave, så man kan bære frem til at blive et menneske og en menneskeborger, som kan få lov til at leve. Jeg kender godt alle argumenterne, jeg kan bare tage et par stykker af dem. Altså uanset om det er efter eget ønske, eller om hun er blevet gravid ved et overgreb, så ændrer det ikke det menneskes ret til at leve. Om hun er mindreårig, der bliver altid sagt det her, den 13-årige, som bliver voldtaget, og det er forfærdeligt, at det sker. Men desværre så sker der forbrydelser, og det er en forbrydelse. Men det menneske, som kommer ud af det, har man ikke ret til at slå ihjel. Så kan man sige, jamen der er også den her med, at der er fare for morens liv. Jamen så er det jo en operation, vi taler om. Så er det noget, hun selv kan give tilladelse til, eller dem, som er omkring hende, kan tage den beslutning, og så kan hun vælge at blive opereret, hvis der er fare for hendes liv. Hvis hun dør, så dør barnet uanset. Så der er altså nogle svar på de her ting, som er rimelig enkle. Fordi i sådan en situation, jamen, der bliver det nødvendighedens lov til forskel fra, at man gør det med fuld overlet læg, forsætligt, som definitionen af drab er. Der er også det her, der er også argumenter, eller hvad skal man sige, der er mennesker, som også har stået frem og fortalt, at de skulle have været en abort. Og jeg ved i hvert fald, at på et eller andet tidspunkt, så var der en artikel i BT omkring Michael Laudrup, hvor hans mor, Lone Laudrup, hun fortæller, at Michael skulle have været en abort. Hun var kun 16 år. Og jeg ved godt, at der er måske nogen af jer, der synes, at det er sådan et lidt ladet eksempel at komme med. Men okay, altså, det er en person, og dem er der tusindvis. Altså, der er 800.000 af dem. Og så er der nogen, som er kendt. For eksempel Michael Laudrup, som jeg tror, de fleste vil sige, har gjort en forskel.
Så det er ikke for at komme med et plat eksempel, men det er bare for lige, lad os lige blive revet lidt ind ud af drømmeverdenen og så ind i virkeligheden. Så jeg synes bare, det er oprørende at tænke på, at han ikke skulle have levet. Hvorfor skulle han ikke have lov til at leve? Så nu har jeg sagt det, jeg har på hjerte. Og jeg håber bare, at det her må blive et opråb til nogen. Og jeg håber, at du som står i en situation, hvor du synes, det er vanskeligt at føde dit barn, at du virkelig vil besinde dig og få den hjælp, du kan få. Man kan bortadoptere sit barn, men man skal ikke slå sit barn ihjel. Det var det, jeg havde for nu. Hej så længe.